Jeg synes lige, jeg vil vise jer selve bowlen her, hvordan det kører med den. Egentlig er det bare sådan en bowl, der egentlig er slæbt ind som en slags... ja, altså jeg skulle bruge et eller andet ekstra akvarie. Og jeg fik jo sat... lagt, hvad hedder det, tropika gødning ned i bunden, og så sand indover, tyk lag sand hernede, som I kan se, og så satte jeg en svær plante i, og jeg skal eddermame der love for, at den har fået fat. Den er nærmest lige ved at gå helt ud over, altså, den kan faktisk ikke være derinde mere, den er ved at gå op over. Så det gror voldsomt. Der er ikke noget andet som sådan, der er en luftbombe i, og det kører der om bagved, så men planten har fået rigtig, rigtig godt ved. Og så har jeg har stadig et par små, jeg sat et par små kuglefisk i herinde, igen midlertidigt. Og altså, de ser ud til at trives okay herinde, og så går nysgerrig rundt og leder efter foder, og der er en algespiser i herinde også, som går, og den har vokset sindssygt. Altså på næsten ingen tid, der er den vokset helt vildt. Selvfølgelig vil der komme lidt alger i, det står her ved et vindue, kan man sige. Så, men altså sådan her ser borgen egentlig ud, og det er jo et planteorg, han har sagt, det er amazonsfærd plante. Det er helt vildt, som det gror. Jeg synes lige, I skulle se det. Det er ikke fordi, at jeg er sådan særlig interesseret i at vise, at man kan have fisk i en bowl. Det er slet ikke noget med det at gøre. Det har bare noget at gøre med, at det her det er sådan en biotop-kugle, ikke? Og jeg vil prøve det her eksperiment med planterne, og så vil jeg prøve at se, hvordan det egentlig stak af. Og det er virkelig stukken af, synes jeg. Det er voldsomt at se, hvor meget det her gødning fra tropika, det mix, det, når det kommer ned og ligger ned under sand, og rødderne kommer ned og får fat. Her kan I faktisk se en lille algeæder. Ja, en kort video af de ting, jeg har. Det var sådan set det, der var planen for i dag, så jeg lægger nok en stak ud af de her små, korte videoklip. Jeg smutter igen. Hej hej.